Sexisme i musikbranchen. Oh yes. Simpelthen det kommer er ud. Vanvittigt. Det var som om, at det er lige var sådan. Ja. TV2 Hold My Beer. <laughs> ja, det er sådan Vi det. skal også lige lave en sindssyg dokumentar. Ja. Jeg har ikke set he det hele. Mm. Jeg har set dele af det. Øhm, men af det, jeg har set, så er det fuldstændig vanvittigt. Er det den, man var til en brygmand? Ja, ja det. Jeg, har, jeg, har set øh, første afsnit. Og, og, hvad det egentlig er, det er jo, at... Øh, det er jo egentlig uh, kvindelige musikere, der snakker omkring at gennem tiden, at de uh, føler, at, yeah. deres, at der er ligesom den her dominans i form af mænd i musikbranchen. Yeah. Og det kan mærkes, og det er også til tider blevet brugt lidt. Og i dokumentaren her, der uh, nævner de jo faktisk ham bare som. Artist eller et eller andet. Ja, der er, der er så ikke sat en navn. Nej. Okay, men så er han det selv. Ja, ja, men det er Martin Brygman, fordi han har startet en sag omkring at prøve at få det stoppet, og jeg ved ikke hvad. Han ja. har selv været ude ja. og ja. høre advokater og så videre. Så, så. Det, det er lidt ham, de snakker Men ja, der bliver delt nogle fuldstændig crazy beskeder, og nogle crazy historier. Ja. Øhm, generelt der med ja, kvindelige musikere, der ligesom føler et vist pres for, at deres udseende og... Hvad de er på alt Det skal fylde en stor rolle Ja yeah. Og der kommer jeg tror hende fra øh, Aquabit yeah. uh, uh, AlphaBeat. AlphaBeat, Alpha yeah. B, Ja Nej Alphabit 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 ja Ja var så Du er sådan lidt Aquabit Du er sådan det yeah. no, Hun er jo med Og hun yeah. snakker blandt andet om det her med At hun følte der var på et tidspunkt I sin karriere Hvor hun netop skulle tage en beslutning Om hun skulle være den her sexede kvinde Eller hun skulle være den Bare sådan pæne kvinde Ja Altså hvor hun jo så tog det andet skridt Hvor de netop var på et tidspunkt i deres gruppe, sådan at når nu begyndte folk at gå op i hvad 100 på, og hun ja. skulle ligesom være øh, hovedfokuset for deres, fordi at hun var en kvinde og alt muligt. Yes. Altså sådan, det er crazy. Og de der ja, 17-årige og 18-årige det var der, the, der the, fortæller om alt det her med Martin Bruckmann Unge, kvinder, og, unge kvinder, bro. Ja, der er en historie, hvor han jo blandt andet, der er jo der er mange historier, men der er, der er jo en af historierne, hvor han jo hvor de har været ude til et eller andet musik eller et eller andet fisk, og så ligger de og sover, og så har han bare casually lagt sig over til en og bare holdt på hendes bryster. så ja. Altså sådan, what the fuck? Ja. Altså han, det, det er weird jo. Det er sygt mærkeligt og sygt ulækkert. Ja. Fucking klamt. Ja. Altså straight up ja, Og så der, der, er en anden også, uh, hvor... At, jeg tror faktisk, det var en af dem her, hvor hun på det tidspunkt havde været 17 eller 18. Ja. Hvor hun har fået øh, Han har skrevet til hende At hun skulle være med I det her fiser Og alt øh, Eller det kunne være en idé Om han kunne komme forbi Og så kunne de snakke om det ja. Og så sagde hun, Selvfølgelig Alder der fiste der. Nah, Så kan vi også drikke noget vin Eller hun skulle komme forbi ham Og de kunne drikke noget vin Og hvis det er så at Hun gerne sover der Og der var hun også bare sådan Hun skulle ikke ja, til ham. Det var sådan ja. ubehageligt Der ja. ja. øh, var sådan en anden Hvor han var taget hjem til en Og så var hendes veninde Også hjemme Og så havde han været der I sådan en time Eller to så har han bare været sådan, nå, jeg skal også hjem. Og der havde han også igen skrevet til dem, sådan at, det var, at der var en mulighed for, at hun kunne få det job. Og så var hun også lidt... Altså, det virkede bare ikke som om, at han kom for at nej, snakke nej. om det job eller noget, det men det. der var andre planer. Ja. ja, det, er jo, det, er jo, det, er jo, det er jo ret meget det, som dokumentaren afslører. Det er, det er hvordan øh, sådan, hvad kan man sige, mænd i den her branche bruger deres position til at ja, netop udøve den her magt. Og ligesom basically sådan indirekte fortælle kvinder, at hvis, altså, jeg kan gøre dig stor i den her musikbranche, men det kræver lige nogle, øh, det kræver lige nogle favors til mig. Ja. Og det er lige, om jeg skal lige øh, se dig nøgen, eller jeg skal lige øh, ja. ind og hygge mig med dig, eller sådan i den ja. stil. Det, det, er jo, det, er jo, det er basically det, der sker. Ja, og det er generelt set voldsomt klamt at tænke på. Ja. Og nummer to ting er jo selvfølgelig bare, at han er i 40'erne på det her yes. tidspunkt. Altså, og han skriver til 17-årige, ja. og 18 ja. Ja. og han ruser dem for, hvordan deres mund ser ud, og hvordan deres tænder ser ud. det Altså, what the ja. fuck? Yes, det det er så så køn er han heller ikke. Og okay, jeg kan jo se, at han, altså, altså, han vælter i børn. Han har fem børn, så han har jo haft et Jesus par stykker, Christ. sikkert. Uh -huh. han er, hvis han er i 40'erne her, han har jo haft potentielt alle. Øh... Og han havde konen øh, kone fra 88 til 92, og så en ny fra 97 til nu, vel og mærket. Holy, wow, okay. Så. Okay, sygt Ja, øhm, det er jo så vildt, det vidste jeg faktisk ikke. Men ja, ja så... Wikipedia, <laughs> så. ja, så... Ja, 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 selvfølgelig så. Ja. så er man grænt men uh, okay. Ja, sygt nok, han har, så, ja, han har fem børn, og som jo, ja, hvis han har haft kone siden, i hvert fald 97, så har han nok også nogen, der er Ret op i alderen Måske Det er den samme alder Som de her piger ja. Prøv at Mm. Faktisk Bare lige for ikke. at gøre det lidt klammer End ingen, egentlig ja. ja Ja Det er i hvert fald Det er i hvert fald fucking ulækkert Og Og det, det er så vildt Fordi Martin Brygman Er sådan en Af de ret store navne Vi har Sådan en fordannet Han har altså lavet rigtig meget tv ja. Med børn Ja, ja. Altså nemlig. Julekalender Far I gen... til fire I, Altså Jesus Josefine Ja jule, Valhavn, Alle far til fire Yes Skal jeg ikke spekulere men det er bare lidt det er tankevækkende. Det er, det, er, det, det, det ulækkert, når du sætter det op på den måde i hvert fald. Ja. Det er det virkelig. Altså en af historierne går jo også på det der med noget fra far til fire. Jeg er ret okay. sikker på, jeg tror ikke, det er afsnit et i hvert fald. Men det okay. er der i hvert fald nogen, der snakker omkring. Ja. Der var også noget der på sættet, som var sådan lidt over for... Ja. Han havde også Ja, han har haft alle julegelænderne. Det, det er faktisk ja. rigtigt, han har været... Ja, men ja, det, det, det var jo en film. Det, det er jo oh. det der. Var det? Ja, var det ikke? Jo, det skal du... Du tænker på guldkortet. Nej, af guldkortet. Eller måske. Så, der var også var et eller andet med et horn. I en julekalender. Okay, det siger jo faktisk noget, nu, du siger det. Ja, men mm -hmm. den hedder nok ikke Guldhånden. Ja, den kan vi tage om seks måneder. <laughs> <laughs> men det er jo ærgerligt, især når det er sådan en ja, figur, der er med i så meget stort. Ja. Ja, så man bare føler, man, altså, jeg ja, har jo været en stor del af ens altså, barndom altså, jeg har jo set alle de der julekalender med ham og sådan noget der. Og det er bare ikke en, man forestiller sig sådan. Men det viser også bare, at det kan sgu være hvem som helst. No. Altså, du behøver jo ikke være en eller anden sådan en klamslasket øh, 60-årig. Altså, du kan også være sådan en øh, ret frisk, sjov øh, 40-årig, som har sygt meget succes og hele livet foran sig. No. Altså, og så, så casually bare lave sådan noget lort der. Ja. Så jo, det er rigtigt nok. Øh, det er, øh, ja, den, den dokumentar er jo så bare inkrimineret på en helt anden måde end... Øh, en tv 2 er, men også viser, viser, igen, viser igen virkelig den her, altså de her brancher her, hvor, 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 du har magt, hvor du har penge, hvor du har succes, ja. bare viser den fra sin værste side. Ja. ja. Og der kommer mere nu, altså nu i fremtiden jo. Ja, folk ja, begynder at grave efter det ene og det andet, det er og, klar. og folk forhåbentlig også står frem, hvis der rent faktisk er noget. Ja, ja. Det er noget det. ja. jeg tror fem med, der er mange klamme sataner med en smule magt, ja. som har kunne prøve at bruge det, mod ja, et eller andet, de kan få tilbage på min eller ja. Yeah, et eller andet. Yeah. Ja, det er det. Folk vil jo også gå langt for det, så folk de er jo sådan unge og naive, og det er bare løvens hule. Det bliver da spændende at se, hvad Morten og Lule og sådan nogen finder på. Stop, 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 stop. Damn. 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 Don't do this to me, man. <laughs> Ej, det er okay. ja, uh, yeah. men øh, den, var, øh, ja, den, den kan jeg også anbefale at se igen. Jeg så sådan en afsnit 1, Ja, øh, Hvor man virkelig også altså bare Nærmest selv Hver, der, der kommer også nye ting der Hvor du hele tiden bare sidder og Okay det bliver jeg sgu værd i nu ja. Holy shit Men så igen så er det bare Danmark i en nødskal ikke? Fordi den har jo fået kritik Og det er det jeg hader Fordi formålet med den dokumentar Det er jo bare at vise At det her person Jo så gør lige præcis ham mm. Det er ikke okay Og der burde blive straffet for det Eller blive fundet et eller andet for det, det skal i hvert fald vises At det er ikke er okay Og det er langt over grænsen Og så kommer alle de her andre måder at se det på. Jamen, hvad så med os mænd? Vi har det også hårdt. Og, ja, øh, vi bare synes, øh, vi gerne vil gerne vise, at alle mænd er øh, dårlige og alt muligt. Det er bare for at vise, at det der det ikke er okay. Ja, ja. Så simpelt. Men ja. igen, dansker de. vil gerne vende og dreje den ja. på 40 sider. Okay. Ah, ja. Ja. Sygt mærkeligt. Men det har jo faktisk inden for de sidste par år, i hvert fald når jeg lige tænker over det, har faktisk været en ting mere og mere. For jeg kan huske det her med TV2, der var både Jesdorff men også Natasha Kroner. Ja, yeah, ja, yeah, yeah. hun, altså fordi netop det det rigtigt. der med, det var en kvinde, ja. og så fik det lidt ekstra opmærksomhed og sådan ja. noget. Og hun vidste, havde været lidt efter nogle praktikanter eller et eller andet. Eller sådan yes. Noget. Og jeg står ofte, det var vist bare det hele. Røde, hele det var hele, hele julebuffeten, altså, ja, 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 han, han er gået helt igennem hele buffeten, ja. <laughs> så. Altså, der er kommet lidt, uh, lidt flere navn frem, og lidt, uh, jeg tror folk er lidt mere at vågne nu. Ja. Men det vil det kræver, ja, dokumentarer og artikler og det det For at det skal findes ud af. Ja, ja. Fordi du er sådan lidt, altså sådan en, en, en sige det, som ikke er i den her dokumentar, eller anden går op og, og taler imod Martin Brygman. Mm. Så jo sådan lidt nok ud. af Det. Ja. Og ja, ja, det er ja. jo det, der er ærgerligt. Ja. Det er fordi de, det er jo dem, der har magten. Ja. Og ja. Også bare fordi de har set op til ham, så de måtte da ja. også have fået det mærkeligt. Ja, det er, fordi, meget ja, mærkeligt. Det er jo sygt, sygt underlige situationer at stå i, men, men øh, jeg, jeg har kæmpe stor respekt for, at de vælger at, at stå frem med det, og så må man bare sådan, ja, det der du nævnte, nogle af de der idioter, der, der har alle mulige syge holdninger til det, så må man bare ligesom ignorere det. Ligesom folk, jeg tror, jeg så faktisk, jeg, hvis jeg siger, må jeg så, at et tweet med det, men jeg har også selv set mange af kommentarerne, med folk, der skriver sådan, åh, oh, det er godt, så fik de piger lige deres 15 minutes of fame. Det er det din reaktion på? Ja, og det, det, <laughs> er det, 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 du sidder tilbage med. Ja, ja. Det, her? det, Det, er fuldstændig sindssygt. For ikke lige at nævne, at det er succesfulde kvinder, de har med inden. Ja, det jeg, er, jeg, tror ikke, de har brug for 15 <laughs> minutter. Der er ja, nogle af dem, der sådan har været <laughs> kendt i 20 år, eller ja, sådan noget i branchen. Det giver ikke mening. Det er sådan lidt, har, du, har, du, altså, har, du, har du overhovedet set det? Eller, eller udtaler du bare? Mm. Grete på 65. <laughs> <laughs> altså, jeg elsker Facebook-kommentarfald. Ah, Du altså. ja. kan bare se, hvis de er, hvad er det, det hedder, top Øh, hvor de sådan skriver meget. Ja, stor bidragsyder, yes, står yeah, der. Mm. Så ved du bare, at det er en eller anden, der er fucked up. lever, bare, <laughs> lever bare på Facebook. Ja. Yes, Udvendigt. De lever for det der. Ja, jeg kan også se udviklingen i det. Altså, sådan, den seneste udvikling er jo, at Martin Brugman han har aflyst alt ja, næste ja, det så, så jeg godt lige nemlig. Han ja, har aflyst alt i næste par måneder. Ja. ja. Så, må vi Puh, Det er det Ja, han, gange gang, ja. Det er spændende, måder, at han kommer tilbage på toppen igen. Der er særligt for sig, at mig. der er i hvert fald nok ikke nogen, der vil have noget man at gøre. Men mindre han selv kommer ud med en eller anden video, hvor han... Altså, på en eller anden måde kan forklare det uden, altså sådan, eller om der er noget fake i det, eller et eller andet, ja, det er altså jo lad det. sige det. Det er jo det. Den er bare ret svært, fordi det er, jo ikke, det er jo ikke en eller anden random person, der bare har sagt det. Du har samlet helt, du har samlet fucking Avengers, ja, altså jamen, det, det er det jo helt Legit. Simple. Ja, bare... <laughs> ja, præcis. Du er <laughs> bare... man og Hulk og noget. Det er det, nok. Og så er der Thanos, der bare skal ned med nakken. Du skal også altså. bare lave en superhelterreference, så må den, den op. Så, så er han klar, mand. Ja, det er rigtigt nok. Men øh... Ja, så en vild, vild uge inden for øh, dokumentarverdenen i Danmark. Ja. I hvert fald. Æ, sindssygt. Ja. Men øh, ellers... Ellers så har jeg lige det sidste shoutout til ja, okay. øh, det program. Ahoj, jeg, <laughs> har, sådan... jeg har også jeg har til andre programmer. Okay, fordi jeg synes, det var sygt spændende at se. Og det er sikkert ikke nyt eller noget, men jeg så det, og jeg synes bare, at det er voldspændende. Men jeg ved ikke, om I har set det, som sunket i jorden. Det er, nej, nej, nej. det er en... Fuck, jeg kan godt lide at finde hans navn, fordi han er igen endnu en, der skal på cheflisten. Det er helt sikkert. Okay. Men det er et program, der går ud på, at øh, der er nogen, der kontakter øh, TV2, og så øh, skal man simpelthen ud og øh, finde nogen, der er forsvundet. Ja. Øhm, så det kan jo fx være, at jeg så en, hvor det handlede om en datter, Æh, hendes øh, far var forsvundet i, øh, Og man havde ikke hørt noget fra dem I, i, i seks år Æh, Der er ikke noget på dem Ved ikke hvor de arbejder Ved ikke hvor de bor De er bare forsvundet Jeg tror også det jeg har lavet tilbage i tiden Ja Ja det er ikke sporløs ja, ja Ja nemlig ja. Var det de, ikke DR? Jo. Jo ja. Det er Christian Beck det rigtige Æh, Han er i hvert fald sådan Hoved main guy der øh, Main character Ja og sådan, jeg, har set, jeg har set to afsnit Hvor det ene det handler om Igen en far der er forsvundet øh, En tysk far Som bare igen fik en datter, og så lige pludselig var han ude, og så er der sådan noget med, at han øh, skriver fra en anden Facebook-profil til en på et eller andet tidspunkt i 2017, øh, sådan, I got no home, no car, no friends, øh, øh, I'm gonna give up soon, og så hører man ikke mere frem What? i seks år. Ja, oh God. og så er spørgsmålet så, jeg gider jo ikke at spøge noget, men om de kan <gå> finde, eller om der er noget, eller om de er døde, fordi det er jo det, de skal finde ud af, de skal finde ud af, er der no er noget i livet, eller yeah. et eller andet, og så er der en anden, der igen, og sådan, han var havde været gift i 11 år eller, eller andet. så er der bare en morgen, hvor han har bare sagt, I'm out. Og så har han bare øh, fløjet Ej, for væk fra Danmark, og så prøver de også at finde ham. Jeg gider ikke spørge, men lige de to afsnit, jeg har set, okay. øh, eller der, der er altså nogle af dem, der deler op i det, eller der er to, men de to ting, jeg har set her med, det er en som jo så flygtede, som havde været gift, jeg ikke kunne hvad noget men at den ene hedder i hvert fald, hvor er Berndt, og den anden hedder et eller andet. Okay. Okay. Som er sådan noget med Ja 11 år gift Hvor det var De to det er ting langt. Synes jeg folk skal se Jeg synes det er sygt spændende øhm, Sådan noget med folk Der har forsvundet Og skal finde ja. dem Og ja. alt det der Det var sprogløst ja. Det var også et fedt program dengang Nej ja, det var ja, det ja, virkelig mm. Det var Altså det var nogen Der kunne have været væk I 20-25 år ja. ja Jamen det er fordi Der er nogle af de andre afsnit der har lavet Hvor det sådan noget sådan Åh oh, i 1978 forsvandt for, for, for øh, Berte fra den her øh, skib Der er sådan lidt ligeglad Okay Eller sådan Jeg synes stadig det er spændende Jeg kommer nok til at se det for et år siden, ja, eller to ja, ja, ja. år siden, hvor man er sådan lidt sådan, shit, okay. Men det er endnu vildere, hvis du finder en for 30 år siden, end du finder en, der var væk. Det er rigtig mere, jeg tænker, hvad er for chance for det her? Altså. Ja, jamen hvis det er... Hun har forsvundet fra en båd, ja hun er sgu yeah, da hoppet ud over, altså kommet ud videre. <laughs> <er> ikke længere. Hvad fanden skulle hun gemme sig? Det gør den Nej, men sådan, <laughs> ja. De der for scener på, hvor de sådan uh, flygtede eller noget, og så skrev for en anden Facebook-profil og alt muligt. Det er også sindssygt. Ja, jeg sindssygt det. godt. Ja. Hvad ja. det der?